Godmorgen og velkommen til en dag i mit køkken. Vi skal have gæster i aften, og jeg tænker, jeg vil teste en masse opskrifter, så jeg tror, det bliver sådan noget en 6-retters menu eller sådan noget. Jeg tænkte, det ville være oplagt at tage med. Nu har jeg lige været til Pilates med en veninde, og Mads har været sød at lave en smoothie til mig, der stod i køleskabet, og så har jeg lyst til en sådan helt frisk limonade-agtig ting, fordi det er rimelig varmt og lummert udenfor. Så jeg vil lave en sådan blendet greb, fersken. Jeg tænker at se, om jeg har noget ingefær, nogle isterninger, blende det til sådan en helt frisk limonade-smoothie-agtig ting. Jeg lavede det her for nogle uger siden, det var virkelig lækkert, og jeg har cravet det lige siden, så det vil jeg i gang med. Jeg har lavet sådan her til dig, Oscar. Det er sådan lidt limonade, smoothie, nektarin, ingefær, greb, juice-ish. Det er sjovt, for den bliver sådan helt creamy næsten. Det ser virkelig lækkert ud. Vi er på vej ud for at købe ind, og jeg har cap på, hvilket jeg normalt aldrig har, men det er fordi, at vi fik faktisk begge to lavet microneedling i går, så jeg er sådan rimelig rød i krydderen og må ikke have hverken solcreme på eller makeup eller noget som helst. Så jeg kører sådan lidt en masse Ringgaard-look. Det ser sejt ud. Ja. Vi er på vej ned på havnen, fordi vi skal have noget fisk til menuen i aften, og måske også forbi den italienske butik dernede. Og så vil jeg hjem og lave mad resten af dagen. Hvad kører vi? Kører en fiskedunse. Lidt remmer. Toppen. Want a lunch? Mm. Vi er hjemme, og jeg er gået i gang med at lave mad, og Mads, måske I kan se ham, han ligger og sover derovre. Jeg har simpelthen planlagt 6 forskellige retter, altså bare nogle sådan, eller det er sådan små retter, og har lyst til at eksperimentere med en masse forskelligt. Og en af de ting, jeg er i gang med at lave lige nu, er en ret, der inspirerede noget, jeg fik i Paris, da jeg var dernede sammen med en veninde, som var sådan en ret, der, jeg ved ikke, den gav ikke mening på papiret. Altså man tænker sådan, ja, it doesn't make sense, men det gør det så bare alligevel. Det er melon og skinke, meget sådan klassisk, altså lufttørret skinke, meget klassisk kombination, men så sammen med hummer og en hollandaise. Og det lyder lidt skørt, men det smagte fuldstændig insane. Det er virkelig sådan en ret, altså det er sjældent, jeg får mad, hvor jeg sådan tænker på det i måneder efterfølgende. Og jeg har virkelig tænkt på den ret mange gange, og været sådan, kan vide, om jeg kunne genskabe den smagskombination. Så det vil jeg prøve i dag. Og de havde lavet sådan nogle bitte små melonkugler med et melonjern, og jeg glemte simpelthen i dag, at vi skulle have købt et melonjern. Så nu er jeg i gang med at bruge sådan en kaffe, hvad siger man? Kaffeske til at lave nogle ret store melonkuglestykker. Men jeg tror egentlig, det kommer til sådan at fungere nogenlunde. Og så prøver jeg at anrette det med de her sådan melonkugler i bunden. Så noget, jomfruhummerhaler, der bliver stegt i noget smør. Så et tyndt stykke skinke på, og så skal der hollandaise over. Og så må vi se, om det er sådan, altså jeg ved virkelig ikke, hvordan det kommer til at fungere, men ja, vores venner får lov til at være forsøgskaniner i dag. Nede ved Mads Fætter købte vi jomfruhummerhaler, som jeg skal have pillet, så jeg kan bruge dem til den her forret. Og ellers så er menuen kammuslinger på sådan noget friteret rispapir. Så er det jomfruhummerhaler med melon, skinke, hollandaise. Så skal vi have en shaved sådan tomat, frossen tomat over noget burrata. Og vi skal have, hvad er det ellers, sådan nogle små crostini med pistachepesto, stracciatella og luftet skinke, mortadella. Og så til sidst en sådan klassisk vitello tonado, men med friterede kapers og fennike over.
Og så har jeg lavet en virkelig sådan intens chokolade mousse-agtig, sådan fransk chokolademousse til dessert, der også bliver fucking lækker. Så har jeg en dildolie, som egentlig bare er noget smagsneutral olie, jeg blender sammen med dild og lidt persille, fordi at persille giver en rigtig flot grøn farve, og så skal det sigtes, og så vil jeg servere det. Tanken er på sådan nogle små sprøde rispapirsstykker med noget sådan helt fed creme fraiche, nogle smørstegte kammuslinger, og så det den her dildolie, og så pyntet med lidt urter. Jeg er lidt spændt på, om det fungerer med de her rispapir, om de kommer til at blive sådan helt soggy, bløde, meget, meget hurtigt. Så kunne det være, at man skulle servere retten på noget andet, men jeg tænker også, at det ville være ret lækkert som sådan en lille snackhapser, så det prøver jeg at lave i dag. Nu skal jeg bare have blendet det her.